Klokken er 7, og vi er på vej til København. Vi skal have foretræde i Folketingets skatteudvalg. Og vores ærne det er, at vi vil gerne gøre opmærksom på, at når skat skal placere arbejdspladser, 1000 nye arbejdspladser, så synes vi, at de skal placere en hel del af dem i Tønder Kommune. Vi har rigtig mange gode argumenter med, og vi forventer at få en rigtig god dag, og vi afleverer argumenterne, og så skal vi have en snak med dem om alle de muligheder, vi har i Tønder. Fordi vi har fremført alle vores gode argumenter for at flytte skattearbejdspladser til Tønder Kommune. Vi mødte et skatteudvalg, som var meget lydhør, som spurgte mig ind, og som var meget interesseret i at høre på vores argumenter. Det var helt tydeligt, at de vidste godt, at Tønder var interesseret i at få de her skattearbejdspladser. Udover det, så havde jeg det held, at jeg løb ind i skatteministeren her på gangen på Christiansborg, og vi havde også en snak med skatteministeren og mig omkring skattearbejdspladser i Tønder Kommune. Så helt eller alt i alt, så synes jeg faktisk, at vi har haft en udbytterig tur. Vi har fået skatteudvalget i tale, vi har talt med skatteministeren.